Today is Tuesday, 5th of November. I'm standing here outside the school where we are going to make this workshop today. There's a lot of noise from the construction. I just hope that I will remember all the things that we're supposed to do. I brought a bag of full of different tools that I think we might need. So I'm just waiting for Kristine to come and the teacher. Yeah, see you later. Good morning, alle sammen. Jeg hedder Kasper. God morgen, jeg hedder Kristine. Og vi skal arbejde sammen her i november måned, alle sammen. Og grunden til, at vi skal arbejde sammen, det er fordi, at I skal være med til et rigtig spændende projekt. AFSNIT I, som er en innovationscamp. Og en camp, det er sådan et sted, hvor man bor. Ikke? I skal ikke bo der. I skal desværre kun komme en dag, og det er fredag, 20. november. Der skal I være med til at lave nogle rigtig sjove ting. Og Betty har fortalt lidt om, at I skal arbejde med fordøjelsen, ikke? Og der sker med maden, når man spiser den. Vil du starte med at lave noget med dine lyde og sådan noget? Skal jeg gøre det? Ja. Det kan jeg godt. Altså det handler meget om i dag, det er, at I skal åbne jeres ører rigtig, rigtig meget. I skal lytte til alt, hvad der ligesom er. Så lige nu, prøv at lukke jeres øjne alle sammen, og så bare lytte til de lyde, der er her. Luk øjnene. Der er 4 forskellige materialer, ikke også? Det har I været med til at samle ind. Og hver gruppe får kun ét materiale. Og med det ene materiale skal I lave, finde en god lyd, og ud fra den lyd skal I bygge et instrument. Men det er ikke lige meget, hvordan man gør, når man bygger et instrument. Så mig, Kristine og to andre, vi sad i går nede på Café Sonja, og prøvede at finde ud af, hvad skal der til for at bygge et godt instrument til det her projekt, ikke også? Og så havde vi lavet noget med kontoplads her. Og jeg er ked af det, fordi det er mig, der har krympet det, og det er blevet rigtig grimt. Men altså, det skal forestille en præmie. Vi har nogle forskellige præmier, som går til de instrumenter, I bygger. Ikke også? Og det her, det skal forestille en blæksprutte. Og den skifter farve, alt efter hvor den er henne. Ikke også? Den kan skifte farve efter baggrunden. Ikke også? Det vil sige, den her pris går til det instrument, der kan lave mest varieret lyde, mest forskellige lyde, ikke også? Hvor mange stemmer på denne her, der kan lave flest forskellige lyde? Det er 3. I synes, den her kan lave flest forskellige lyde? Hvor mange synes, at den her kan lave flest forskellige lyde? Okay. Der er jeg overrasket. Men så vil I give prisen til den her for at kunne lave flest forskellige lyde, hvis det var det instrument, I havde bygget, ikke også? Det her, det skal vise, at det er det instrument, der kan holde i længst tid. Det kan blive ved det her instrument. Det vil sige, når man spiller på det en gang, så går det ikke i stykker, ikke også? Hvis nu tager for eksempel, at man skal lave et instrument ud af grene, så tager man et instrument og knækker, eller så tager man grenen og knækker den. Jamen, det skal kun en gang. Så det instrument kan ikke holde i lang tid, vel? Den næste, den er blevet helt krøllet. Kan I se, hvad det er? Jeg vil bare sige det. Er det ikke det, der bliver bygget hurtigt? Det kunne det være. Jeg kan ikke se det. Det er en hammer, og så er det sådan en mand, der står og graver med en skov. Det er noget med at bygge i hvert fald. Den der letteste at bygge, okay? Det er instrument, der er lettest at bygge, fordi når vi skal bygge instrumenter i dag, så skal det være nogen, vi kan lave mange af. Så når jeg laver et instrument, så nytter det ikke noget, at det er sat sammen med 9.000 forskellige ting. Og det har taget 3 dage at lave det. Og man skal bruge en elefant. Ja. Så I skal lave et instrument, der er let at bygge. Godt. Den næste pris her. Kan I se, hvad det er? Ja. Det lyder bedst. Yes. Så er der en, Kristine. Det er Kristine, der har tegnet det. Det er et instrument, der lyder bedst. Jeg tænker, den her. Hvor mange synes, at det her instrument er de 2 instrumenter, der lyder bedst? Det er der et par stykker, der gør. Og hvor mange synes, at det her lyder bedst? Det gør resten. Det her instrument vil så vinde den kategori. Hver
gruppe laver et instrument kun. I skal ikke lave fire instrumenter i en gruppe, I skal lave det samme instrument, ikke også? Det er også derfor, at vi har en pris til det. Vi skal forestille en stjerne, ikke? Kan I gætte, hvad den her pris går til? Ja, hvad siger du? Pæneste. Nej. Det går til, nemlig, kan I se, det er nogle små mennesker, der er sammen. Hvad siger du? Bedste samarbejder. Den gruppe, der samarbejder bedst, ikke også? Jeg tænker egentlig, at vi kan lige hurtigt se den her film her. Den er meget sjov. Prøv at lægge mærke til, hvad den gør. Okay, hvad er I uenige om? At vi slår trommer ved hinanden. Nå, I skal lave én ting som gruppe. Det er for avanceret. Hvad har du af forslag så? Hvad er det? Vi vil få en snor igennem alle tre. Ja. Hvordan er vi skåret i? Ja, det tror jeg. Så den der i og lukke. Ja. Små imellem dem begge, og så kunne man dreje rundt og hive, og så ville de sige alle mulige lyde. Okay, så prøv at gøre det. Så kan I realisere det, så kan vi se. Vi skal jo med, vi skal også komme. Ja, så, så må I lave to projekter, og så fusionere dem til sidst. Måske kan det blive til et projekt. Prøv det, ikke også? I kan gå videre med jeres idé. Vi finder på et eller andet, så sidst er der ved. Og så ser I, om det kan fungere sammen til sidst, ikke også? Ikke også? Instrument. Og jeg er klassen her i 6. C på Kulturdiplomatisk Skole, som er med i det her projekt. Ja, så hvordan gik det i dag, synes du? Hvad skete der? Jamen, jeg synes, det var rigtig spændende, og det var rigtig sjovt at se, hvordan de arbejder med de her fire forskellige materialer, hvordan de tog imod det. Vi har jo arbejdet en lille smule sådan op til, men det blev så meget konkret for dem i dag, at de har også havde de her materialer med. Og det, der i virkeligheden var sådan, hvad kan man sige, allermest
interessant, det var jo den måde, de konstallerede sig på i nye grupper inden for deres teams. De arbejder fast i de her teams, og der har de faktisk inden for teamet en meget fast konstellation. Men den blev brudt op i dag, fordi der til dels var nye undervisere på, men også fordi, at projektet var af mere sådan måske praktisk karakter, som så betyder, at de også kan tænke ud af boksen på en anden måde. Og det var faktisk rigtig sjovt at se. Cool.